statens nye forebyggelsesprogram. Programmet går ud på at bruge alle de data, som obligatoriske gentest har givet os til at finde potentielle psykopater, er endelig blevet sat i gang på trods af øredøvende protester fra blandt andet kirken, Enighedslisten og Ligestillingspartiet. Landet over af drengene, som 8-årige Thomas, blev meldt ind i kontrollere din vrede grupper og andre aktiviteter, som skal hjælpe ham og hans familie til at kontrollere hans genetiske arv. 40% af alle voldtægtsforbrydere er psykopater, og regeringen håber på at minimere dette tal. Kig med i aften, hvor Christian Dantved og Anders Jensen skal være med i debatten. Danmark har fået et musikalsk geni. Alice Petersen, en pige på kun 4 år, har komponeret sit eget mesterværk på klaver. Og det lyder fantastisk. Hendes forældre er utrolig stolte. Vi har betalt så meget for hendes musikalitet, og nu er det endelig givet resultater. Og vi er så stolte over vores lille Alice. Alice Petersens forældre er de første, men nok ikke de sidste, som tager til Holland for at manipulere med deres babyskib. Alice Petersen optræder i København den 28. marts, hvor alle kan komme som tilskuere. Rygtet om, at Kina er i gang med at lave biologiske våben, er endelig blevet bekræftet i USA. Vi ved endnu ikke, hvilken type genvåben der er tale om, men konsekvenserne kan i den grad være fatale. En virus, som dræber alle, der ikke er asiatisk afstamning, kan udrette forfærdeligt. En ny art af hvede fjerner sult fra store dele af Afrika. Den genmanipulerede hvede er stadig ikke godkendt af EU, men nogle biologer har taget sagen i egen hånd og fjernet sult fra store dele af Afrika, så sult snart er en af de mindre problemer. Skriv Hjælp Afrika til 1212 for at give penge til Røde Kors. De genmanipulerede kæledyr og rottetotter er den nyeste trend både blandt unge og gamle. De er manipuleret til at være ekstra nuttet og leve længere, men alligevel er der mange eksperter, der er på vagt i det her. Rottetotterne slipper væk og ud i naturen, og selvom firmaer, der sælger dem, har forsikret sig om, at de er sterile, er der stadig mange, der kan se, at det vil skade på økosystemet. Rottetotterne lever længere, og vi har en mistanke om, at en gren af dem er muteret, så de kan parre sig med almindelige rotter. At få kloakker og naturen renset for rottetotter kommer til at koste millioner af penge, siger formanden for Dansk Folkeparti, Carl Emil Armstrong. Vi må bare håbe, at den næste trend ikke bliver koldvandspiratfisk eller kæletigre. Deadline. I dag har vi Anders Jensen med, Mange tak. og vi har Christian Dantved med. Tak skal du have. Anders, den nye forebyg-voldlov er lige blevet lanceret af regeringen, på trods af mange protester. Hvordan har du det med det? Jeg er meget glad. Jeg arbejdede længe for den her lov, og den endelig blevet kommet igennem. Og Christian, du har været en stærk modstander af loven i lang tid. Hvorfor? Jeg synes, det er løst. Det krænker basale menneskelige rettigheder, som at alle er født lige og har de samme rettigheder. Men at det hører bare slet ikke med til Danmark, at vi straffer folk, før de har gjort noget, fordi vi tror, de kommer til at gøre det i fremtiden. Et eksempel er, hvis vi straffer en ung mand for at køre spritkørsel, fordi der er chance for, at han vil gøre det senere i livet. Jo, men man skal ikke se det som en straf. Det er noget, som både barn, forældrene, staten og hele Danmark vil få gavn af. Vi laver også kampagner mod spritkørsel, men her har vi en chance for at tage problemet ved dets rod og fjerne det. Det er uforsvarligt ikke at bruge de her data, når vi har dem. Det vil være som at få et tip om en bombetrussel, og så ignorere det. Hvorfor så gør det obligatorisk? I stedet for, hvis det virkelig er en hjælp og ikke en straf, hvorfor så ikke gør det til et tilbud? Fordi vi har erfaring med, at forældrene bare ignorerer det. De tror ikke på vores advarsler. Deres lille dreng vil aldrig kunne finde på at gøre sådan noget. Og det er der, staten bliver nødt til at bryde ind. Der cirkulerer rygter om, at staten vil overvåge unge folk med gener for psykopati, fordi det er dem, der er den største fare for at begå vold, voldtægter og andre lignende ulovligheder. Hvad er din mening om det? Jeg kan desværre ikke udtale mig om de her rygter. Men hvis det kan redde liv, så mener jeg, at det er statens opgave at udnytte det. Og hvis vi ignorerer det, så er det jo næsten lige så slemt, som at begå voldtægten selv. Stopper Deadline. Tak for i dag.